Hvad så allesammen? Velkommen til Kraus FIFA. Velkommen til episode 8 af min serie Kongerne af Premier League. Vi skal altså bare fortsætte, hvor vi slap sidst. Vi er endelig tilbage med lidt igen. Jeg tror faktisk, det vil være noget tid, siden jeg uploadede den episode faktisk. Så ja, det der problemer, jeg havde her de andre par videoer også med, at jeg ikke kan optage ordentligt, og det lagger og alt det der halløj der. Det tror jeg nogenlunde er fixed nu. Jeg er ikke sikker, men det skulle virke sådan nogenlunde okay igen. Vi prøver lige at give din chance på det her, men hvis der lige pludselig på et tidspunkt i videoen alt andet der fucker op, så er det hvorfor. Så er det fordi, at ja, det er bare sådan det er. Men jeg tror jeg har fikset det, så jeg tror godt vi kan tage hele videoen uden nogen problemer. Jeg håber virkelig i hvert fald. Men ja, ellers var det. Lad os bare komme direkte i gang. Og her kan vi altså se den holdopstilling, vi skal ind i første kamp i episoden med mod Sporting CP. Det er altså i Champions League, og vi går altså med en mere eller mindre normal holdopstilling her. Selvfølgelig har vi Begovic på mål, som altid. Han står jo i cupkampene, som I ved. Vi prøver at give Pedro og Pato lidt spiltid op foran der. Og så har vi faktisk også både Naldo og Laporte ind på samme tid. Det er faktisk første gang, at vi prøver det i den her serie her. Det plejer normalt at være Terry og så en af de to selvfølgelig. Men nu er de to sammen uden Terry, så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at fungere. Det er indlægget. Væk med den der. Tak. Nej, come on. Væk med den der, tak. Hvad kan jeg gøre der? Jeg prøver alt for at sparke bolden væk, men vi kan jo bare lige få noget at klæde den, mine spillere. Så står den altså 1-0 til dem der. Det er Marcelo. Bolden ude på kanten der. Så er den ude til Pedro. Marcelo får igen bolden der. Dribler ind i banen. Vil det sakket? Der er straffespark. Ja tak. Straffespark til os der. Kom så op med det. Jeg er Torres selvfølgelig. Anføreren med sparket. Kan vi score til 1-1 her? Ja tak. Det kan vi. 1-1 står den altså der. Jeg er Torres. Score på straffesparket der. Godt vundet af Marcelo også. Og vi er altså tilbage i kampen. Det er godt spillet det der. Ej, hvor er det godt spillet. Øj, at han brænder på den der. Det er godt spillet der. Ej, come on, få taklet ham der. Nej, okay. De gider bare slet ikke at takle mine spillere. Det der er så utroligt, mand. Vi kan se den igen der. Ja, Naldo. Jeg ved ikke, hvad han lavede der. Han får fat i bolden, og så... Jeg har ingen kommentar. Så er de igennem der igen. Godt taget Begovic. Og 2-1 ved halvlejen, der står den altså, ja, jeg ved ikke hvad jeg skal sige. Vi bliver nødt til at lave nogle udskiftninger her. Der er simpelthen bare nogle spillere på holdet, der ikke er gode nok. Prøver med en 4-2-4 her, tænker jeg. Så smider vi altså Villarne ud på kanten der. Sætter vi Benzema foran selvfølgelig. Jeg tror vi sætter Jausinho ud på venstre kanten der i stedet for Pedro. Han har eddermame gjort det dårligt også. Og på midtbanen, ja, jeg tror, vi holder den sidste udskiftning faktisk. Eller ved nærmere eftertanke, så tror jeg faktisk, vi lader Touré blive ind i stedet for Eriksen. Der videre til Benzema i dybden. Har vi Jorginho på kanten der. Kan vi lægge den ind over måske? Der til Benzema. Ja tak. Fantastisk indlæg af Jorginho. Og igen Benzema bliver skiftet ind. Det er som om han er nærmest en supersub for os. Hver gang han bliver skiftet ind Benzema, så scorer han. Men det er jo bare fantastisk, der vi ser lige målet igen. Lækkert indlæg. Lækkert scoret. Sådan skal det også. Så er de næsten igennem deres Sporting. Ah, var det vigtigt taklet? Come on. Få nu taklet den skide bold, altså. Der ligger den ind over William Carvalho. Væk med den der, tak. Der skal vi lige have et sidste mål inden. Der bliver flot af. Skal vi op og tage sejren her? Det er Martins, der har bolden her. Forfærdeligt first touch, han tager sig. Jeg tror desværre ikke, at vi kan nå det, så skal vi altså vinde bolden højt op her. Nej, de spiller bare bolden tilbage. Okay, fair nok. 2-2 bliver den altså. Det er meget, meget skuffende resultat. Men jeg synes faktisk, det er fair nok. Det er næsten heldigt, at vi får 2-2 der, fordi de spillede faktisk rigtig godt Sporting i den kamp her. Men der er altså lige de to mål, de scorer der. Altså, jeg synes simpelthen, vi skal have styr på det der med at få taklet bolden, fordi det går simpelthen ikke det der. Men udover det, altså vi kan se statsen her også. Han kunne lige nok have taget sejren her, men stadigvæk. Fint resultat. Her får vi desværre lidt af en dårlig nyhed her. Der er faktisk kommet besked om, at Villian er blevet skadet til træning, og han er altså ud i 3 uger her, kan vi se. På grund af forstuet knæ, og det er lidt skræmmende, at vi ikke kan bruge Villian, fordi han er faktisk en af vores bedre spillere her. Men ja, jeg håber det går. Og her kan vi så se den holdopstilling, vi skal ind i anden og sidste kamp i denne episode med. Det er altså Barber, vi giver lidt tid. På venstre bakken der, Terry selvfølgelig tilbage i startopstillingen, Loftus-Cheek og Kennedy, vores to unge talenter, giver vi altså også lige lidt spilletid her mod Southampton, og så er Benzema selvfølgelig tilbage i angrebet efter hans mål mod Sporting. Jeg er jo senior med bolden her, sætter manden af.
sætter hele forsvaret af der. Bum, videre til Benzema i dybden. Og så scorer Benzema altså til 1-0 der. Ja tak. Fantastisk opspillet. Ikke rigtig opspillet. Fantastisk tur han får taget. Jeg var senior der. Så lader sig samtlige forsvarsspillere af der. Sender i dybden til Benzema. Som sidder roligt sparker ind til 1-0 til os. Benzema med bolden der. Videre til Kennedy. Kennedy i dybden til Yaya Touré. Så skal det være 2-0. Yaya Touré, nej. Den skal du bare score på den der. Der skal der altså scores der. Så bliver jeg altså flyttet til halvlejt der. Egentlig ikke særlig mange chancer. Faktisk kun været sådan to store chancer. Det var både det mål, vi scorede på. Så Yaya Touré der lige brændt en emo mod målmanden der. Men udover det, så ser det jo ganske fornuftigt ud. Jeg kan se her, at John Terry desværre er blevet skadet. Så jeg tænker, vi prøver at skifte, Mjerska ind der. Prøver at give ham lidt spilletid der også selvfølgelig. Og så skifter vi Pedro ind i stedet for. Nej, jeg tror faktisk, jeg gør. Nej, jeg tror faktisk, at vi holder vores hold of things sådan her. Nå, nu kan jeg altså se, at vi er i 72-20 minutter her faktisk. Og der er faktisk ikke sket noget som helst, siden vi havde den chance med Touré. Men jeg tænker, vi lige får skiftet nogle nye spillere ind her. Vi kan prøve at sætte Pato op i stedet for Benzema. Og så Eriksen ind i stedet for Loftus-Cheek der. Det er indlægget der. Ej, pis, så får de sgu. Ja, lige efter vi har lavet udskiftningen der, så får de altså den udligning der, vi kan se. Godt indlæg, det er faktisk vildt nok, han brænder den, og så ja, der er der selvfølgelig ikke nogen af mine spillere til at samle op på anden bolden der, så scorer de altså til 1-1. Får de åndsbak der, lige sidste minut. Kan vi nå at få scoret et ekstra mål? Jeg tager med indlægget der. Til, ikke rigtig nogen der. Og så må det altså være det. Og det er der også. Dommeren fløjter altså af 2-1 til os der. Det var eddermame en tæt kamp. Så heldig vi lige får det mål der. Til aller sidst. Jeg troede lige, at de kunne have reddet uafgjorten der. Men så kommer Yaya Touré altså op. Og får sat den ind til 2-1 til os. Lækker assist af Jorginhos. Okay, jeg har så lige fundet ud af, at Elgato er stoppet midt i kampen. Og det var det, jeg sagde, vi desværre kunne få lidt problemer med her i episoden. Så jeg ved ikke, hvor meget den har sprunget over. Det finder jeg selvfølgelig ud af, når jeg har redigeret. Men I kan i hvert fald. Jeg kan også se resultatet her, 2-1 til os, meget meget fortjent ud fra de chancer vi har haft selvfølgelig her, som I kan se, godt nok havde så fans en ball position, men selvfølgelig, vi vinder kampen fortjent 2-1 der. Og det var altså sådan set det for den her episode, vi kan lige se ligatabellen herovre i højre side her, vi ligger altså nummer 1 fortsat med 1 point foran Manchester United, og så 3 point foran Leicester City nede på 3. pladsen, så yes! Så er der så ikke rigtig mere at komme efter den her episode her, jeg er lidt ked af selvfølgelig, at Elgato den igen stoppede med at virke her, midt i anden kamp, men jeg håber ikke, at det gik så forfærdeligt meget over det, at i det mindste har fået målene med. Men det får vi at se selvfølgelig. Men udover det, så er det altså rigtig andet at sige, at tusind tak fordi I så med alle sammen. Husk altså at smide et like, hvis I nyder videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.